til Motorkontoret. I dag så skal vi begynde en ny serie, som jeg har tænkt på, hvor jeg tænker, at jeg kalder den for, eller kalder serien for månedens. Åh, hvor mange bukser. Det er også lige meget. Månedens værktøj. Og det er fordi, at jeg får dels lidt værktøj tilsendt mig, dels så køber jeg en hel del værktøj. Og en gang imellem, så falder man over noget, hvor man bare siger, det der, det duer bare. Og det er jeg gjort i dag. Og det er en induktionsvarmer. Og den kommer fra Vivo. For den er til en rimelig. Jeg har ikke råd til at købe sådan en induktionsvarmer model. Kæmpe store dyr. Så den her var et passende prisleje for mig. For til det lille behov, som jeg har, det er nemlig næsten altid en bold, der har sat sig fast, en skrue, der sidder i et eller andet uhjælpeligt sted, eller et eller andet. Så at kunne varme det, det er top notch. I dag så handler det om den her knallert. Det er en Tomus. Jeg tror egentlig, det er lidt af en kopi på en Pugmax, ikke? Men det er sådan en Tomus, den er så også noget nyere. Det er lige meget. Jeg har to af dem her, og dem har jeg givet væk, fordi jeg er ved at lave plads rundt om min garage her. Så at jeg har givet de her to væk. De er godt nok stadigvæk, eller i hvert fald den her. Fordi at den her bold, der sidder hernede og holder baggaffen, den kan ikke komme ud. Og det beror formodentlig på, at de har tæsket den i med en hammer. Og jeg er ikke sikker på, at den induktionsvarmer kan få den til at udvide sig tilstrækkeligt meget, så vi kan få den anden vej ud. Vi har prøvet med en hammer og banke den ud, men det har ikke været fremgangsrigt. Det har ikke været krønet med fremgang, kan man sige. Så nu skal jeg pille den der induktionsvarmer frem, og så knatter vi den på her, og så skal vi se. Men inden det, så skal I lige få lov at se, hvad det er, det handler om. Problematikken er, at den skrue, der sidder der, eller bolt, den er formodentlig ikke den korrekte. Der er sikkert gevind hele vejen ind, så den sidder fast inde i det rør, der sidder her. Det er så, man kan vippe den lidt der og der. Så min tanke er, at vi varmer de to rørstumper op på begge sider, og så knalder vi den ind fra den side. Det vi har gjort her, hvorfor der sidder en møtrik på, det er fordi, at hvis man banker på sådan en her direkte på gevindet, så vil det flade ud, og så kan man ikke få det igennem alligevel her. Så derfor, når man skal have sådan en her ud normalt set, så sætter man møtrikken på, sætter en duren ind i hullet der, og så knalder man den et par. Og det har vi prøvet. Vi har prøvet at knalde mange par. Så den sidder sikkert uhjælpeligt fast. Det er heller ikke sikkert, at det hjælper med varme. Men jeg kan i hvert fald få vist den der induktionsvarmer, som er månedens værktøj. Så går lige og henter den, og så kommer jeg tilbage. Selve varmeren kommer i sådan en, eller kommer, hvad hedder det, leveres i sådan en kasse her, med en masse sådan nogle dimser, kommer vi lige tilbage til, og så selve induktionsvarmen, det ligner sådan en baton, hvad hedder sådan en, man slår folk i hovedet, knibbel hedder det vel. Og den virker, jeg har faktisk lige brugt den til min Peugeot 206'er, hvor jeg skulle udstødningsrøret af, og de der bolde, de var fuldstændig rødne af rosteren. Så tog jeg lige den her, varmede dem op, og nøje på, bang, så røg det af. Så den virker. De her labander her, det er dem, man bruger til at varme op med. Så tanken er, at lad os sige, at man har en bolt, som, eller et rør, som man vil gøre varmt. Så stopper man den ind i der, sætter den her i den, og så fyrer man den af. Det, som så er herinde, bliver varmt. Under forudsætning, at det er et materiale, der kan blive magnetisk. Jeg tror, det er det, der er grænsen for det her. Det prøver vi lige. Jeg er ganske sikker på, at man kan ikke bruge det til aluminium. Men i hvert fald, der følger med nogle forskellige. Der er en for sådan en bold, og der er nogle forskellige varianter her. Og så følger der med en som en, eller to faktisk der. Sådan en, som man selv kan bøje. Det her er også lige meget sikker på. Den har jeg lavet til et eller andet. Det var nok det der udstødningshalløj. Jeg kan ikke lige huske, hvorfor jeg gjorde sådan. Men det er også, der følger med to af dem der. Det kan man så bøje, ligesom man er skælder til. Og så sætter man det rundt om det, man skal varme op, og så fyrer man den af, og så bliver det varmt. Skal vi prøve?
nu den blev varmet godt op. Og jeg gjorde lige en fejl til at begynde med. Jeg tænkte ikke på det. Man skal ikke lade den ligge mod metallen. Man skal ikke lade den ligge mod metallen, når man trykker på knappen. Den skal jo ligesom svæve inde i midten her. Eller hvad man nu kan sige. Nå. Nu har jeg kun varmet den på den side. Jeg kunne også godt varme den på den anden side. Men lad os se, om den er kommet løs allerede nu. Det kunne jo være fedt. Skal vi have vand den om, så kan slå lidt bedre på den. Nu har jeg fået den til at give sig. Jeg har lige rejst den op her, for det skal være lettere at se. Så akslen har givet sig inde i det rør. Problemet er åbenbart, at der sidder et rør til inde i det rør. Det er en eller anden form for børstning, tror jeg. Og det betyder, at jeg kan ikke løse det her problem helt med induktionsvarmen. I hvert fald ikke lige nu. Så det jeg gør, det er, at jeg tager lige en vinkelsliver. Så skærer jeg lige den af der, og så skærer den af på den anden side, så vi kan få selve baggaflen af. Så skal vi prøve at se, om vi kan få det indre rør der til at slippe for bolden her. Fordi der kan jeg bruge de der altså den her bøjer jeg jo selv, ja. Og det er jo simpelthen så besværligt at komme til, når der ikke er mere plads end det her. Men hvis jeg havde brugt sådan en frækker her, den kan jo ikke komme på efter, som den er i vejen. Men hvis jeg nu får den af, så kan jeg i den grad komme til. Så at, vi skal bruge sådan en her. Men jeg skærer lige det der af, og det, det er jo ofte en kombination af flere værktøjer, man er nødt til at bruge for at få lavet sådan noget her. Men den skal ud, den der bold, jeg er ligeglad. Men nu har vi i hvert fald på varmen godt op, så bolden er løs, men den sidder fast i baggaflen, så skærer den lige af. Jamen, så fik jeg den ud. Det er godt nok. Så nu knatter den parat til videre et eller andet. Men den her laban, der sidder møtring, eller hvad hedder det? Bolden, den sidder stadigvæk fast inde i det her, der skal forestille, eller en eller anden form for bøsning. Og jeg kan sætte den op i en drejebænk og dreje en ny. Men det kunne være federe, hvis vi kunne få den ud. Så lad os prøve at varme på den heroppe af, og se om vi kan få knaldet den ned i der på en eller anden måde. Fordi den anden ende, den var varm. Der stikker den ud der. Det er måske sådan, skal være. Nej, det kan jeg ikke forestille mig. Vi prøver at varme lidt på den, så må vi se, hvad der sker. Thank you.
Hvis man rammer ruder med knallerter, biler og alt sådan noget halløj, som jeg gør, så kan man næsten ikke være uden sådan en her. Den kommer jo fra Vivo, og jeg har en rabatkode på Vivo, som jeg lægger i filmen nedenunder, hvis du har lyst til at have sådan en her. Og så kan man sige, at det er reklame for Vivo. Ja, på en måde er det selvfølgelig det. Men det handler om, at det her værktøj er vildt fedt, hvis man har, lad os sige, man har en bremsekaliber, og så den der lille luftebørge der, den sidder fast. Så sætter man den her på, trykker på knappen, et sekund efter, så begynder det at ryge. 10 sekunder efter, så kan du tage en nøgle og vride den af. Det er simpelthen et fantastisk værktøj. Og det er, jeg tror, der er en god pris på den i forhold, eller jeg ved, at der er en god pris på den i forhold til, hvad de ellers koster, sådan nogle lagbander der. Nå, man bliver hurtigt forvent, hedder det ikke det, når man, jo det tror jeg, det hedder. Man bliver hurtigt forkælet og forvent, når man har sådan et værktøj her, fordi det her, det burde egentlig ikke gå. Den bold der, den er for stor for den her bøsning. Den her bøsning passer jo ind i stallet, så den her burde ikke være noget problem at få ud, og det var det jo heller ikke her. Men den blev virkelig sat på prøve, den der induktionsvarmer, fordi at han var jo et ydre rør, et indre rør og en bold, som var for stor for det indre rør. Men den ordnede det, og det er simpelthen varmen, det gør, at det udvider sig. Fedt. Så modningsværktøj, induktionsvarmer. Det var det hele. Juli 2023, ja, hvad hedder det? Jo, 2023, ja, hvad hedder det? 2023. Ja, det er lige meget. Ha' det godt så længe. Se og snakke. Hej, hej.